Hej alle sammen, mit navn er Morten, og det er ikke noget nyt, for jeg hedder ikke Sune. Og hvis jeg hed Sune, så havde jeg heller ikke sagt, at jeg hed Morten. For 3 år siden lavede jeg en masse videoer på Facebook. Jeg har også mange videoer, som jeg slet ikke har lagt ud før. Jeg tænker, at vi skal prøve at se nogle af de videoer i dag. Hvis vi ikke skulle det, så havde det været ret random, at jeg lige fortalte jer det. Lad os spole tiden 3 år tilbage. Dengang jeg stadig boede hjemme med mine forældre. Jeg tror, at det er på tide at fortælle jer, hvorfor at jeg valgte at flytte hjemmefra, lige der blev 18. Så det hele starter, når jeg kommer hjem fra skole. Det er jo fandme op på tide, du kom hjem, Morten. Jeg er så træt, at du altid glemmer at lukke det her køleskab. Da jeg tog afsted i morges, da lukkede jeg det. Og er jeg nu træt af at spise varme spejkløser? Det kan ikke være mig, der glemmer at lukke køleskabet. Jeg har lige været på lejrskole i 2 uger. Nå, så må det jo være Max. Max! Det var meget, meget forstyrrende at bo hjemme. Morten? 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 Hallo? Morten? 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 Mor, hvad er der? Har du hørt det med onkel Åge? Hvad? Onkel Åges mosters kat er død. Okay, var det det? Ja. Det var det. Og det fortsætter. Kom nu frem lige med herud, eller jeg snakker der om, ikke? Mor, jeg sidder lige og skider. Selvom man ikke skulle tro det, så fortsætter det. Morten! Ikke nu, mor! Morten, nu kommer du kraftedeme herud! Må jeg lige være blinde? Det var nu! Kom her! Hvad er det, Morten? En bluse? Nej, Morten! Det er din bluse! Hvor er jeg fucking træt af! Og samle dit tøj op, Morten! Hvor skal den hen? Hvor skal den hen, Morten? Var det så svært, Morten? Det fortsætter faktisk helt indtil jul. Morten, du har 3 sekunder til at møde op ude i køkkenet. Hvad? Hvad er det, Morten? Hvorfor fuck har du spist nummer 16, Morten? Det har jeg sgu da ikke gjort. Jo, du har, Morten, og nu er Max ked af det. Jeg har ikke gjort det, og det er alligevel kun et lille stykke. Kun et lille stykke? Flip dig! Og det her, det er også kun et stykke, Morten. Ja, min mor, hun var nogle gange en mor, der på en måde misforstod tingene lidt. Hey mor. Hun gjorde tingene lidt værre, end hvad det egentlig var. Må jeg bede om mælken? Undskyld, at jeg kastede tæppebobler på dig. Nå, var det så svært at give en undskyldning? Nej, egentlig. Selv når jeg havde venner på besøg, så var der problemer. Morten, dit lille svin! Havde vi ikke en aftale om, at du skulle sidde ned og tisse? Nu har du glemt at slå toiletbrættet ned! Nej, vi havde ikke. Morten, skal vi tilbage
til sidste måned, hvor jeg var med dig ude at tisse? Nej! Godt så! Det var faktisk mig, der glemte at smide toiletpotter ned. Det var bare som om, at det ikke rigtig fungerede at bo hjemme. Ej, selvfølgelig elsker jeg min mor, og hun er rar. Det var bare nogle videoer, jeg havde lavet for ret lang tid siden, som jeg tænkte, okay, det kunne jo godt være, at det var noget, I måske gad se. Så nej, det var ikke derfor, at jeg valgte at flytte hjemmefra. Mor, tæt! Mor, vi har snakket om det her. Det er min lejlighed, det her. Du kan ikke bare komme. Jeg har en masse andre videoer liggende på min computer, som jeg faktisk heller ikke har lagt ud på YouTube før. Og det kunne jo godt være, at det var noget, jeg gad at se. Jeg har en masse med min gamle hund Bubi, altså min talende hund Bubi. Og nogle af dem synes jeg faktisk selv er ret til grineren. Og jeg tænker, at det kunne måske være sjovt at vise jer også dem. Så hvis det er noget, I gerne vil se, så smid meget gerne et like. Og nu når vi snakker om mine gamle videoer og sådan eksklusivt indhold, som I ikke har set før, så er jeg med et partnerskab med noget, der hedder Twinkle. Det er et armbånd, det her. Det er et meget smart armbånd, som man kan lige tænde den, og så... Og jeg skal faktisk sige, at den her video, den er sponsoreret, nu når jeg begynder at snakke om armbåndet. Den her video er sponsoreret! Det her armbånd, det kan alt muligt. Det kan... Du kan sende tanker til dine veninder, og jeg kan sende tanker til dig. Hvis du har mit charm, det er nemlig derfor, at jeg partner med det her armbånd noget. Altså, jeg har mit eget armbånd-charm. Det er lidt svært at forklare det her sådan lige nu, bare sådan der. Så jeg har lavet en video om det. Gå ind og tjek den. Der er et link i beskrivelsen. Og der er også et link til hjemmesiden, hvor du kan købe de her armbånd og læse noget mere om dem. Jeg synes i hvert fald, det er nice. Og grunden til, at jeg lige bringer det her armbånd på banen, det er fordi, at med armbåndet følger der en app med, sådan et slags social medie, hvor at hvis du har mit charm, så får du adgang til mit sociale medie. Sådan et eksklusivt socialt medie, hvor at jeg lægger videoet, som ikke er set på YouTube. Og der vil jeg lægge nogle af de her sketches ud, som ikke er set før. Så ja, altså det, som nu er sagt. Nu ved I det, hvis I er sådan totalt gerne vil se det og sådan noget. Tak fordi I så med i den her video. Jeg er glad for, at du gad at se den. Vi ses i næste video. I må have det mega, mega dejligt. Og dagens outro vil se således ud.